Vi skal lægge de her to brøker sammen, og brøkerne hedder 2/5 og 1/3. Og for at lægge dem sammen, så skal vi først finde en fællesnævner. Og det gør sig ved at gange 5 med 3, og det giver 15. Og når man ganger nævnerne, så skal man også huske at gange tilsvarende i samme forhold med tælleren. Så her der bliver den gange med 3, og det giver 15. Og så bliver tælleren gange med 3, og det giver 6. Og tilsvarende her, den skal ganges med 5. Så den bliver 15, og så skal den gange med 5 i tælleren, så den bliver 5. Og når man lægger de to sammen, så bliver det 11/5. For at konkretisere det her eksempel, så har vi valgt at bruge pizzamodellen. Og for at vise, hvor meget 2/5 er, så vil jeg altså skravere det her. Og det ser således ud. Og 1/3, det kommer til at se sådan her ud. Og når man lægger dem sammen, så bliver det, når man snart putter dem på fællesnævner, så bliver det 11/15. Så vi bliver nødt til at starte med at dele den her op i 15. Det gør vi ved at dele hver de her dele i 3. Sådan der. Og så skal vi skravere 11 ud af 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sådan. Vi har her to brøker, som skal gange sammen, og det er henholdsvis 1/3 og 1/2. Og det foregår på den måde, at vi ganger nævner, som er 3 gange 2. Og vi har tæller med tæller, og det er 1 gange 1, og det giver så en skilling. Valgt at illustrere, hvordan man ganger to brøker sammen, ved at vi bruger en guldbar, som her er delt op i 3, for at illustrere 3/3. Og her bliver den så delt op på midten for at illustrere 2/2. Og nu vil vi så prøve at vise, hvor meget det så fylder ved at skravere først her 1/3 af den her guldbar. Og her bliver det så halvdelen. Og når man så ganger de her to sammen, så bliver det kun til 1/6. Det vil sige, at det kun bliver det her hjørne her, der bliver skrevet. Vi har 3/4 og 1/4, og dem skal vi dividere med hinanden. Og måden det foregår på, det er, at vi ganger tæller med nævner, og nævner med tæller. Altså vi ganger over kors. Og det bliver så 3 gange 4, og 4 gange 1, og det bliver så det samme som 12/4 eller 3. 2, 1, go. Jeg holdt familiefødselsdag i går. Jeg har en kæmpe familie, så der kom 16 mennesker. Bagte 2 lækre lavkager, en jordbær og en hindbærkage. Så jeg starter selvfølgelig med at servere den ene kage, deler den ud i 16 stykker, fordi alle skal smage min lækre kage. Og det var en succes. Det blev spist det hele. Haps. Så jeg går med det samme ud og skærer den anden kage. Den vælger jeg også at skære ud i 16 stykker. Yes. Enten så er det blevet mætte, eller også så smagte min jordbærkage ikke ret godt, for der var kun 4, der kunne spise et stykke mere. Nu er jeg en fattig studerende, så jeg smider ikke så meget kage ud.
Og min studiegruppe skulle tilfældigvis forbi dagen efter. Så jeg inviterer de 3 smukke mennesker hen til lagkage og hygge. Da det er skåret ud, så vælger jeg simpelthen, at vi sætter navn på, hvem der skal i de forskellige stykker. Mig først. Så vi siger Tina, Christine, Amalie, Martin. Tina, Christine, Amalie, Martin. Tina, Christine, Amalie, Martin. Og så kan vi tælle, hvor mange stykker vi får hver især. Vi havde 12 stykker, og vi var 4 mennesker. Og så kan vi se her, mig først. 1, 2, 3 stykker. Og det er der også til de andre. Derfor